og der har aldrig været så mange med som i aften. Sanne Christensen, hvad sker der i Tistrup lige nu? Her i Tistrup, der er stort set alle borgere i byen mødt op for at hæppe på de mange løbere. Løbet det startede her kl. 19, og vi skulle have nogle billeder fra Kvie Sø. Det var nemlig der, at de 680 deltagere de startede med at løbe 250 meter gennem vandet i søen, og derefter skal de cykle 20 kilometer, og så slutter de af med en løbetur på 3 kilometer. Christian Anneberg, du er medarrangør af Tistrup Minitri. 700 har meldt sig til. Hvorfor tror du, at der er så mange, der har lyst til at være med til netop jeres løb? Det har noget at gøre med, at det er ikke første gang, vi arrangerer det. Og vi har hele tiden sørget for at have sikkerheden i højsædet. Vi har jo omkring de der 20 mand i hver sving stående af politifolk til at dirigere trafikken. Og vi sørger for, at der bliver fejl i alle sving. Og vi prøver på at gøre det til en morsom løb. Det tror jeg, det er det, der... Til at starte med var vi kun 50 for 4 år siden. Nu er vi 712 tilmeldt i år. Hvem er det, der deltager i det her løb? Det er her fra Danmark, og det er for de fleste af dem. Men eliten er der også jo. Vi har verdensmesteren, altså han blev nummer 6 til VM, Jim Jonsen. Han er også med, han synes, det er en kanonløb. Men altså, det er noget med, at også fordi der er så mange... Der kommer en løb, jeg tror lige... Må jeg lige spørge dig om noget? Det må du gerne. Er du tilfreds med din indsats indtil videre? Ja, det har været hårdt ude i dag. Modvind, selvom det ingen vind er næsten, men det er hårdt. Hvorfor deltager du i Tistrup Minitri? Jeg bor her i Tistrup, og det er en af grunden til det. Så det er faktisk rigtig sjovt. Men hvad får du ud af at være med? Motion, og så sammenhold, og så lidt penge til vores idrætsforeninger. Hvordan har du det så efter sådan et løb? Ja, det går ondt i morgen. Og 2 dage efter, der går det endnu mere ondt. Men ellers så går det rigtig fint. Du mangler stadigvæk 3 kilometers løb. Ja. Fortsæt du bare, held og lykke. Tak skal du have. Christian Anneberg, her til sidst. Hvornår regner man med, at de sidste kommer i mål? Det gør de 1,5 time efter start. Der kommer den sidste typisk ind. Og så har vi lukket og slukket hele balladen. Så er det kun her i Tistrup, der sker noget. Hvordan er det gået indtil videre? Det er gået rigtig godt. Vores børneduathlon, som startede kl. 6, den er blevet gennemført på en lille halv time. Og nu er de flest sådan set ved at komme igennem cykelruten. Nu er der kun løberuten tilbage på de her 3 kilometer. Men det er fantastisk vejr, og folk er glade som ting. Så det er en succes indtil nu i hvert fald. Tak skal du have. Og på vores hjemmeside er der et link, hvor du kan holde øje med resultaterne.